Hello everybody, and welcome to another... Jeg kan lige så godt sige det på dansk. Hej alle sammen, og velkommen til Gary's Mod. Et helt nyt spil, som jeg har fået. Og jeg har en lille gæst her i dag, som I ikke ved, hvem er. Ja, det er mig. Så prøv den. Prøv den. Prøv den. Sådan. Sådan. Undskyld for... Ja, det er lige ham, der spiller lille søster, der er i fjerne. Så prøv lige vent. Ja. Vi skal lave en FNAF-video. Okay, en FNAF. Ja, okay. Nej, prøv lige vent. Okay, Og vi skal nemlig lave sådan en lille FNAF-video, så vi vil være her om et sekund. Bye bye om et sekund. Og så er vi her. Bag. Vi er tilbage. Ja, og jeg er det nok ikke fuld skærm. Men min fætter han viste mig et rum, hvor det var, jeg kunne få det til. Okay. Til at bevæge sig selv. Undskyld, hvis der er error, men det kan vi ikke gøre for. Vi kan ikke gøre noget ved det, så I må bare have det som det er. tryk på den der. Sådan. Okay. Ja. Okay, stage. Cirka. For en sikkerheds skyld. Alright. Okay, prøv at vente. Der er sådan et våben, jeg har lige her. Nej. LOL. LOL. Prøv at gøre det igen. Kan du skifte billeder? Det ved jeg ikke. Tror jeg ikke. Nå, men som alle sammen, som I ved, ja, jeg vil gøre flere Gary's Mod videoer, hvis jeg kan finde ud af at sætte ind på YouTube. Det var lige sådan en lille kort video her. Ja. Eller det bestemmer det faktisk. Det er da en kort okay video. Hvad fanden en chica? Det er klamt det her. Hey, du må ikke bruge... Okay. Du må ikke bruge en okay. Hvorfor ikke? Okay, hun er lige derude. I etteren er den også en dreng, tror jeg. Ikke i etteren. No. Yes. Nej. Der. Jeg kan ikke helt lide, at hun eller han står der. Jeg kan ikke helt lide, han eller hun står der. Okay. Hvad laver jeg? Var der en noget? Dyrt. Der var en der. Stage? Oh my god. Du dør. Bare åbne dørene. Åbne dørene. Hvor lang tid har vi optaget det? Okay. Fuck, han er væk nu. Bonnie. Det er godt. Bonnie tager jeg altid. Fuck! Du må ikke gøre det der. Må jeg prøve nu? Så skiftes. Det er din tur. Okay, vi skifter lige. Prøv sådan her. Så er det min færd. Hold da kæft, men jeg fik et chok. Undskyld. Jeg har lidt af en... Som sagt, mit navn er jo Chicken Gaming, så hvorfor er jeg ikke en... Det var jo lidt en chicken der. Jamen det. Jeg må gerne prøve hurtigt. Okay. Okay. Skal vi så sige, det var... Og hvis vi gerne lige vil se et hemmeligt rum, så er det altså herinde. Se, den er gratis kun den ene gang. De andre, de koster penge. Nej. Og se ham der, se, så kan du få Foxy til at det. Du kan få ham til at løbe. Så kan du for eksempel se, nu siger jeg lige, nu vil jeg gerne have ham til at være i klodset. Nej. Jeg vil gerne have ham til at være dernede. Undskyld. Ej, helt ærligt. Nu er han på vej derind.
Og der kommer noget. Fuck. Der kommer noget lidt, for det er 2 videoer også, og sådan noget. Ja. Vi vil gerne til at sige tak. Fordi så med den her gang, Husk at like og subscribe og det der. så goodbye.